I dag holder vi børnejul i Treenighedskirken, og vi skal høre julesalmer, og vi skal synge julesalmer med fakter, og høre juleevangeliet, se juletræet og høre dejlig julemusik. Så velkommen til børnejul. Nu skal vi synge en salme, og den hedder Dejlig er den himmelblå. I kan prøve at gøre det ligesom mig. Det er juleevangeliet, og det er historien om, da Jesus blev født. Det er en af de dejligste historier i hele verden. Og man kan høre den i kirken hver eneste gang, det bliver juleaften. Den begynder i et land langt borte, hvor der var en kejser, som hed Augustus. En dag fik Augustus den idé, at han ville tælle alle de mennesker, han var kejser over. Rejs hjem til jeres fødeby og bliv talt, befalede han. Og så måtte alle rejse hen til den by, hvor de var født, for der skulle de tælles. Maria og Josef skulle til Bethlehem, og dengang havde man hverken opfundet bilen, toget eller flyvemaskinen, så derfor blev de nødt til at gå. Det var altså en meget, meget lang gåtur, især for Maria, for hun havde jo en stor gravid mave. Heldigvis skaffede Josef et æsel, som hun kunne sidde på, og så gik det hele lidt lettere. Endelig langt om længe, da det var ved at blive aften, kom de til byen Bethlehem, men tænk engang. Mens de gik på vejen, kunne Maria mærke, at nu skulle hun altså føde. Josef løb så hurtigt han kunne, ind på den nærmeste kro for at leje et værelse. Desværre, alle værelser er optaget, sagde kromutter. Men min kone skal altså føde, protesterede Josef. Jamen hør nu her, alle værelser er optaget. Alle værelserne i hele kroen er lejet ud. Josef tikkede og bad, og heldigvis fik de lov til at gå om i stallen bag ved kroen, og der kunne Maria endelig komme til at føde sit barn. Og sådan gik det til, at Maria den nat fødte sin lille dreng i en stald ved Bethlehem. Hun lagde et tæppe rundt omkring ham, så han ikke skulle fryse, og så lagde hun ham i en krybbe. Lidt uden for Bethlehem var der en mark, og på den mark var der nogle hyrder, som passede får. Alle fårene sov jo, fordi det var nat, men hyrderne holdt vagt. Pludselig skete der noget meget mærkeligt. En stor, smuk engel viste sig for dem og lyste. De blev selvfølgelig meget forskrækket, for normalt var der kun får på denne mark. Ikke engle.
Men englen smilede og sagde, I skal ikke være bange. Jeg er kommet for at fortælle jer en fantastisk nyhed. Der er lige blevet født en dreng, som skal blive jeres konge. Han er Guds søn, og han skal hedde Jesus. Prøv selv at gå ind til Bethlehem, så finder I ham. Han ligger i en kryb i en stald med et tæppe omkring sig. I det samme var der en masse engle oppe i himlen, som kom frem og begyndte at synge. De sang, tak kære Gud, fordi du har sendt Jesus og givet, at der må blive fred i verden hos alle dem, som tror på Gud. Hyrderne så på hinanden. Sig mig, hvad foregår der, spurgte den ene. Aner det ikke, men kom, lad os tjekke ud, sagde den anden. De var så nysgerrige, at de straks tog afsted til Bethlehem for at finde det lille Jesusbarn. Og de fandt Maria og Josef i stallen, hvor det lille Jesusbarn stadig lå i krybben med det lille tæppe på. Så fortalte de Maria og Josef om englen og hvad han havde sagt. De syntes alle sammen, at det hele lød meget mærkeligt, men de var også glade, og syngende gik hyrderne tilbage til deres får. Tre meget kloge mænd var kommet vandrende hele vejen fra Østerland. De havde hørt, at en ny konge skulle blive født, og derfor var de tog de afsted for at finde ham. De kiggede op på stjernerne, for de var nemlig så kloge, at de kunne finde vej ved at kigge på stjerner, og derfor behøvede de slet ingen vejskilte. Heldigvis havde Gud sørget for, at der lyste en meget klar stjerne lige over det sted, hvor Jesus var blevet født. Den hed ledestjernen, og det hed den, fordi den kunne lede de kloge mænd hen til det sted, hvor Jesus var blevet født. Se, sagde den ene af de kloge mænd, lad os prøve at følge den stjerne der, så finder vi nok Jesus. Og så gik de i retning af ledestjernen. De tre kloge mænd vandrede længe, for der var jo langt fra Østerland til Bethlehem. Men heldigvis kunne de jo hele tiden holde øje med ledestjernen. De blev også meget glade, da de fandt stallen og det lille Jesusbarn. De havde også gaver med. Der var både guld og andre smukke ting i gaverne. Og det var smart, at Gud havde sørget for den flotte ledestjerne. For ellers havde de kloge mænd garanteret aldrig fundet det lille Jesusbarn. I dag sætter vi en stjerne øverst oppe i vores juletræ. Så kan vi nemlig tænke på den gang, da Jesus blev født i Bethlehem, og Gud tændte den smukke ledestjerne på himlen. Nu skal vi synge en salme mere, og ved I hvad, den tror jeg, I kender. For det er nemlig et barn er født i Bethlehem. I ved, den med halleluja. Nu skal I høre. Et barn er født i Bethlehem, Bethlehem, til glæde og sejr i Jerusalem. Halleluja, halleluja. Han lavede sit krybbe.
vi ønsker jer en rigtig glædelig december og jul.